består af en række værker, som på forskellig vis repræsenterer en fysisk krop, men igen måske i virkeligheden repræsenterer aflejringer af et fravær af den selv samme fysiske krop. Den modstand, som beskueren møder, når han kommer ind, eller hun kommer ind i udstillingen, og ikke, kan mærke det nærvær, som man måske troede, man skulle se, eller når man snakker om krop, eller når man snakker om selvportrætter, så bør man ligesom måske kunne tage noget mere, sansemæssigt med sig hjem, ikke? Det store sorte hul, som man på en eller anden måde har en trang til ligesom at få fyldt op af en masse formidling og puttet ned i firkanter, så man ligesom kan tage det med hjem og forstå, hvad fanden det er, det handler om. Jeg synes jo bare, det er helt vildt vigtigt, at det store hul ligesom får lov til at være der, fordi så er det, det er bare langt mere interessant at snakke om ting, man ikke forstår. Men det er bare super vigtigt, at man ligesom ikke lukker det ned. Og det er også derfor, jeg ligesom bliver ved med ligesom at påstå alle de her umulige sætninger, eller som i folderværket med "To breathe like a cuttlefish if the water was air". Fordi det er jo igen de der ting, som man ikke kan lade sig gøre, eller altså, hvad er det så for en krop, vi snakker om? Hvordan kan du trække vejret under vandet? Eller hvordan, altså, hvad er det for et sted, vi snakker ud fra? Og det er hele tiden det der med, ligesom, at ting, eller fænomener, eller materier, ligesom er i stand til at præsentere sig selv på forskellige måder. Og hvis man ligesom tænker sig selv i et andet medie, eller et andet materiale, så pludselig så sker der nogle forskydninger i barriererne, som er super interessante.